Så er det blevet den 19. Så er det blevet den 19. december. Jeg skal lige have lukket min dør. Slukker lige skærmen her. Den 19. december. Det er det 49 dage siden, jeg lod mig indskrive på psykiatrisk skadestue på Bispebjerg. På grund af min akutte dødsangst, som er klassificeret, hvis du spørger psykiater, så er det panikangst. Hvordan går det med mig? Hvad er der sket? Der er sket mange ting. Jeg har lavet en enkelt videoopdatering. Jeg kan huske, hvornår jeg synes det hele. De sidste 49 dage, det kunne lige så godt være en uge. På en eller anden måde i forhold til, nej, det kunne lige så godt være et år, fordi jeg kan ikke rigtig huske. Jeg kan godt huske, hvad der er sket, men der er sket meget. Og jeg sidder sådan lidt med en følelse af fortrydelse over, at jeg ikke får lavet videologs noget oftere. Det er lidt svært at holde track på, hvordan mine dage har været, når jeg ikke har kunne lave videologs. Eller jeg har jo godt kunne, men jeg har ikke formået det. Jeg er en PT indlagt til det, jeg sådan været næsten, det har været siden skadestuen. Blev direkte overført til 13 i dag, som er et udredningsafsnit, som jeg har været på 2 gange før. Sidste gang var det jo ikke engang, var det ikke fordi jeg skulle udredes, det var bare fordi jeg ikke var plads andre steder. Og den første gang der skulle jeg udredes, men så kom der tryk over for skadestuen, og så blev jeg udskrevet med henblik på, at jeg skulle udredes i distriktspsykiatrien. Jeg har jo haft den diagnose, der hedder bipolar på hovedet af mig, officielt siden 2011. Altså, selvfølgelig, hvis vi kigger helt tilbage, så fik jeg jo sådan lidt diagnosen der i 2001 på Rigshospitalet, på Krise- og Katastrofecentret. Men fik den så igen, der i 2011, og accepterede det første år. Nu skæbnen, så er det, at jeg er ikke bipolar, ifølge de seneste psykiatere. Jeg ved ikke lige, hvad det så er for nogle episoder, jeg har haft, hvor jeg har følt, at jeg har stoppet en hypomani. Er det bare fordi, jeg troede, jeg har haft det? Er det sådan set bare fordi, hvad? Ja, jeg er mig, men det der med diagnoser, det er sådan set, jeg er lidt ligeglad med efterhånden på en eller anden måde, fordi det er jo irrelevant, hvad jeg har diagnose. Hvad er relevant er, hvordan jeg handler, og hvordan jeg tænker. Og hvordan jeg handler ud fra de tanker, jeg nu har derom. Så på en eller anden måde, så er jeg glad for, at jeg ikke at den bipolar type 2 affektiv sindslidelse, at den er væk. Dels fordi det har taget lang tid for mig at acceptere det, og lige taget mig et par år at acceptere, at jeg havde en sygdom, der hedder bipolar type 2. Fordi jeg ikke rigtig helt kunne forene mig med det, men samtidig så kunne jeg godt se masser af lighedstræk i forhold til, hvad kriterierne er. Men jeg har jo aldrig haft maniske faser, og selvom når det er type 2, så hedder det hypomani, og så er det ikke, men så er det jo stadig en form, så er det stadig en manisk fase, eller bare i mindre grad. Så jeg blev indlagt, som sagt, den 31. Nej, det passer ikke. Det var faktisk den 1. december. Ellers var det natten til, jeg ved det ikke. Jeg er ikke helt sikker. Jeg tror faktisk, det var natten til, så det var nok den 31. oktober. PT er på 20 mg Cipralex, som nok skal udfases. Og så var jeg indtil for 3 dage siden på 600 mg Seroquel-Prolong. Den blev så kortet ned til, lige PC får jeg 100 mg, så jeg er blevet gået hurtigt ned i dosis. Det har så også betydet, at de seneste par dage, eksklusive dage,
har været hårde med meget sådan influenza-lignende symptomer. Ryggraden bare blevet med at ryste ud i resten af kroppen, og havde det var skidt. Heldigvis bedre i dag, men normalt så seponerer man noget langsommere og går noget mindre dosis over længere tid. Men seroquelen har så også betydet, at jeg har taget omkring 12 kilo på 49 dage. Og det er lige i overkanten til på en god dag af 1,75 uden sko. Og hvis jeg ligger jeg på de der 83 eller sådan noget kilo. Der er kommet noget mave hernede. Det er ikke nogen ølmave. Men seroquelen, den har en bivirkning for mange, og i hvert fald mig, at den giver mig en ulvesult, hvor jeg ikke føler min mæthedsfornemmelse er ændret. Så jeg kan spise meget, og jeg kan spise ofte. Og det er ikke så godt, fordi jeg forbrænder jo egentlig ikke specielt meget. Jeg deltager i de aktiviteter, som jeg kan magte her på afsnittet. Forskellige kropsgrupper og kropsbevidsthed. Og så er der også nogle ikke-fysiske fag, eller tilbud, sådan hverdagsgrupper og kreative klubber og sådan nogle ting. Men de 12 kilo der, dem skal jeg i hvert fald smide en 5-6 stykker af. For at komme ned på et fornuftigt BMI i forhold til min kropsopbygning. Så hvis jeg ikke tager fejl, så var i dag sidste gang, jeg skulle have seroquel. Det giver jo ikke nogen mening at give en ikke bipolar seroquel, når jeg ikke rigtig har det. De mener rent faktisk ikke rigtigt, at jeg har nogen diagnose som sådan endnu. Eller, det er forkert sagt. Det har de ikke sagt. Men de har insinueret, at det er via kognitiv arbejde med psykolog kan blive rettet op på. Ikke bare lige sådan overnight. Jeg startede med en ny psykolog i distriktspsykiatrien og har haft her over de sidste par uger. Jeg har haft har jeg været hos ham 3 gange. Jeg har været hos ham de sidste 3 uger. Eksklusivt den her uge, fordi jeg simpelthen var for syg på grund af seponeringen. De bivirkninger. Det gav mig. Ellers skulle jeg have været hos ham i går. Men hvorom alting er, så har jeg været hos ham de forgangne 3 uger. Sessioner af 2 timers varighed hver gang. Han er ikke sådan typen, der sætter tid på. Han sætter sådan afhængig af, som han siger, hvor spændende samtalerne er. Ja. De må være sådan forholdsvis spændende at sidde, at vi skulle bruge 2 timer hver gang i streg. De er også gået hurtigt. Jeg håber på, at det bliver ud, at det samarbejde mellem psykologen og jeg munder ud i noget mere selvforståelse og selvkontrol. Derudover så har jeg jo lidt fristes til at sige 1,5 psykolog koblet på herunder min indlæggelse også. En psykolog, der hedder Kirsten, som har været meget ude i ambulante tilbud, før hun kom hertil. Har kun haft en enkelt one-on-one session med hende her i den her uge her. Hvor hun stillede en masse spørgsmål, og jeg fik noget hjemmearbejde i form af nogle skemaer, hvor jeg skulle svare ja eller nej til forskellige scenarier, hvordan jeg vil reagere, eller hvordan jeg vil reagere. En introvert eller ekstrovert, eller hvad fanden det hedder. Det har jeg så svaret på, og så skal vi snakke sammen her i morgen fredag, den 20. Hvor vi også skal lave der skal jeg faktisk snakke med 2 psykologer.
den halve psykolog er en klinisk psykolog, som er i gang med at skal lave en intelligenstest på mig. En Weiss-test på mig her i morgen. Må se, hvordan den giver. Om jeg er retarderet, eller hvad fanden jeg er. Og så skal jeg også tale med Kirsten. Jeg tror, hende der er den kliniske psykolog, hun hedder Mette. Eller Marianne. Noget med dem. Hun virker nu også meget. Ja. Der var også en stor nedtur i dag var, at jeg fik besked om, fordi jeg var faktisk hjemme i dag en lille tur. Første gang i en uges tid. Og fik i den anledning besked om, at om end ikke en ven, så i hvert fald en god bekendt, som jeg også har været hjemme med ganske vist i forbindelse med at opsætte internet og fikse computer og sådan noget, men ellers også en, jeg har talt med. En, som jeg mødte under min første indlæggelse i 2011. Han valgte desværre at hoppe ud foran et S-tog for ikke så lang tid siden. Og han var indlagt, altså han har lige været indlagt sammen med mig, bare på et andet afsnit. Afsnittet ovenpå et andet med en afsnit. Og jeg har truffet ham til nogle af de der fælles ting, kropsgrupper og sådan noget. Og lige sådan sludder på en slæder, når vi mødtes i miljøet. Og jeg vidste godt, at den var helt galt med ham. Det har været rigtig lang tid. Og det gør mig så harm, fordi at de havde forsøgt at få ham på et rehabiliteringscenter på Amager. Men de mente ikke, han var syg nok til, at han passer ind i deres klientel eller målgruppe. Altså, prøv lige at høre her. Når man ringer til mandens telefon, og han fik hans telefonsparer, så blev der sagt, det der Jesus Kristi, Guds eneste søn. Det er det navn, jeg kalder mig. Det er den, jeg er nu, eller noget stil. Når man var hjemme hos ham, så var alle hans elektroniske genstande, de var hævet fra det meste af tiden. Eller i hvert fald fjernsynet, og det var dækket med et stort tæppe, fordi der kunne komme nogle ting igennem den. Manden, han var syg. Han var skizofren. Men et rigtig godt menneske. Rigtig rart, behageligt menneske faktisk, som bare havde det rigtig, rigtig skidt. Efter de har fået svar ud fra Amager, så blev han udskrevet fra Bispebjerg. Fire dage efter han havde været så ud, han var blevet udskrevet. Han havde ikke lyst til at blive udskrevet. Han var bange for at blive udskrevet. Han havde ikke lyst til det. Og det ved jeg. For pålidelige kilder, uden jeg skal gå nærmere ind. Virkelig pålidelige. Som i officielle kilder. Så vælger han at jævnføre, hvad politiet har sagt videre til hans familie. Har han stået stille og roligt på en perron. Stille og roligt, man ikke kunne se noget som helst. Og så er han bare hoppet ud foran toget. Hvad er der lige galt med vores system? Der er ikke nogen, der... Hvis der er en sindslidende, som begår en eller anden form for kriminalitet, så skal det sgu nok komme på i avisen. Og der kommer også en notits, hvis der er en, der er hoppet ud foran et tog. Men der kommer ikke historien bag. Der kommer ikke, hvordan systemet det har fejlet i overvis. Hvordan det har fejlet i det her tilfælde. Så sygt man, altså. Det strålede ud af, at man havde det skidt. Det har været gjort i rigtig lang tid. År. Jeg mener, hvis man
hvis man hopper ud foran et tog, er rent fortvivlet over, at systemet ikke kan hjælpe. Er man ikke syg nok så? Med de andre info, jeg lige fortalte om før med telefonsvar og så videre. Er man ikke syg så? Når man først er syg og skal anbringes på ubestemt tid, hvis man har sådan en grad, eller den type for lidelse, eller den variation af en skizofren lidelse, hvor man går ud og gør skade på andre. Så er det først, man kan få behandling og blive lukket ind. Jeg er ikke grædt over det. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg ved sgu ikke hvorfor. Jeg vil rigtig godt lide ham. Jeg tror også, at troerne kommer på et eller andet tidspunkt. Han var et ganske almindeligt menneske, som havde et ganske almindeligt liv og topatlet. Så lige pludselig så blev han desværre ramt af en sygdom. Desværre var det her en usynlig sygdom. Jeg synes, det er noget pis. Jeg vil egentlig gerne lige have fortalt noget mere om, hvad der sker sådan lige med mig lige nu, men magt er det ikke rigtigt. Jeg har også fået min godnatmedicin. Det begynder lige så stille at virke. Så jeg stopper nu.